God aften. Jeg skal lige have det sat ordentligt op, sådan, så jeg også har det på min computer 2 sekunder. Puh, det er hot i dag. Og god aften til jer alle sammen. Hej Jytte, og hej Jette. Så kommer jeg på computeren også. Så kan jeg godt tage den her skammel væk. Så kommer jeg bare her med min stol og det hele. Kan I holde varmen? Hej, hvor er det varmt. Det er helt vildt. Vi har lige et minut endnu her. Ud på det her hen under. Jeg vil ikke vælte det hele ind under her. Nå, det må være sådan der. Så. Hold da, jeg skal da godt nok have skærmen tættere på dig, så kan jeg da slet ikke se noget. Ho. Ho, ho, ho. Hej, Pia. Og jeg sidder også her og fryser på her. Oh, nu er der en lampe, der går ind i her, kan jeg se. Det må være den her. Hvis vi nu vipper den sådan her. Jeg har fået en lampe i hver sin side nu, så nu skulle jeg meget gerne have lys over det hele her. Og selvom hvor her derude slukker dagslampen derude. Hej Malene. Hej Jeanette. Og klokken er 20. Velkommen til jer alle sammen. Og pænt god aften. Jeg har været lidt ved siden af mig selv, på grund af min telefon ikke rigtig gider at funke. Men nu kan man vende om på den anden side og sige, jeg har haft virkelig pause. Og jeg har haft ro. Der er godt nok ikke mange, der har skrevet til mig. Nå. Men til alt det her, jeg skal lave i dag. Nu har jeg vist det her album et par gange, og nu tænker jeg simpelthen, det skal være månedens album. Det vil sige, at når man har lavet sådan en her, så sætter man det op under opslaget, som jeg sætter op. Ikke under filmen, men under opslaget. Det bliver nok først i morgen, jeg sætter den op. Så når måneden er ved at være omme, så trækker vi lod. Om jer, der har lavet det her album her. Og der får I så, det er så det sidste stempel, jeg har fra Gitte fra Hobbyboden af, det er hendes egen. Den ryger i puljen, og så er der frit valg på alle hylderne her, i de her farver her. Man kan vælge en herfra. Det tænker jeg, det skal være månedspræmien. Så der er frit valg på øverste hylde. Jeg skal nok lige tage billeder og sætte op også, så I kan se, hvad det er. Så det er i hvert fald det, der er projektet for den her gang. Hov. Jeg ved da ikke, hvad der sker her. Er den gået helt i stå, eller hvad? Nej, den er god nok. Men jeg skal have zoomet ud igen, kan jeg se. Nå. Jeg lægger lige dem her væk. Men det er i hvert fald månedens gave.
skal lige op i trapporetten igen og se, om jeg kan få zoomet lidt ud. Så tror jeg, vi har zoomet det helt ud. Det er svært at se det op. Jeg prøver lige at kigge på computeren. Oh. Sådan. Og så tror jeg, vi fjerner den her. Den er ikke til nogen nytte i dag. Sådan der. Jeg fjerner det her snask her. Nå, jeg må se, om jeg kan klare det uden en pose. Nej, vel lidt efter en pose her. Jeg kan bruge den her som skrald, det kan vi godt. Sådan der. Undskyld, jeg ikke var forberedt på det. Nå, men som sagt, så er det her album her, det gælder om. Det er lavet således her. Og vi gennemgår den også, fordi jeg laver den. Bare i en lys model. I sådan en mere pige model. Hvis man kan sige det sådan. Men så er det lidt fine-agtigt. Men man lukker op her, hvor der er lommer rundt omkring her. Nu har jeg bare nogle tekster, der er færdige herude siden. Og sådan ser det ud hele vejen igennem. Der er lommer, lommer, lommer. De her lommer her, der har jeg brugt en... hvad er det, det hedder? Det hedder A4. De der lommer, det er plastiklommer. Dem har jeg så klippet over. Men jeg tænker, at vi skal prøve at bruge noget vellum i stedet for. Og se, at min steampunk er her. Yes, yes. Sådan der. Jamen, sol og varme, det skal man også lækkert. Men det må bare heller ikke være for varmt. Det skal være sådan, så man kan holde det ud. Nu har jeg en dum krop, der ikke vil varme, så det er noget rigtig bøv. Nå, men det er i hvert fald sådan en her, vi skal have lavet i dag. Kom så. 1, 2, 3, hop. Hop. Undskyld, det var lige min hund, der ikke lige kunne følge med her. Sådan der. Jeg har selvfølgelig taget min skærer frem. Jeg har en linjer, og så har jeg noget dobbeltklæbende papir, der er i A4. Jeg har taget noget vellum frem, og i tilfælde af, at jeg beslutter mig for, at den skal være i hvid. Og det tænker jeg selv ved omslaget, det skal være, og så propper vi noget pyntepapir på. Og en i. Der tænker jeg det her. For første gang i hele mit karriere her som scrapper, der har jeg simpelthen købt en serie. Og det har jeg aldrig gjort, og jeg plejer aldrig at købe sådan nogle små nogen her. Men ikke jeg skal være den første. Ikke nok med det. Så fulgte dig også lige. Kan I finde den rigtige her? Og den her med. De hører til der. Og det er sjovt, fordi det er Summer Ephemera, vi skal lave i dag. Altså albummer til dem. Så vi ved, hvor vi har alle vores små dudelutter. Derudover har jeg taget lidt ekstra blonde med. Lidt snor, det kan være, at vi lige skal lægge den her op. Lidt klistermærke. Og så har jeg forberedt med at skære nogen ud til ud af vellum. Men nu må vi se, hvor langt vi kommer, om vi overhovedet når så langt med, at jeg skal proppe det her i. Så hvis vi starter med selve fronten og altså noget. Eller coveret hedder det. Så starter vi jo med det hvide karton. Jeg kan bare lige have det hele over i kassen her igen. Sådan der. Så. Vi skal
skal i hvert fald bruge den der, og vi skal bruge to stykker hvidkarton. Den her, det er fra et pizzabakke, som jeg har fået af Picturing the World med min månedspakke. Sådan der. Jo, så har jeg også lige taget sådan en her med, hvis vi skal lave tags. Og så har jeg købt dem her fra Heidi Swap. Sådan nogle, der er færdiglavet. Det er de der beskytter til tags. Og så har jeg taget lidt forskellige pynt med. Men hvis vi starter med den her. Det her, det er det, der hedder 30x30. Det vil sige, det er 30,5x30,5. Jeg starter lige med det ene her. Der kommer lidt andet snask på. Så er der væk med det. Jeg tænker, vi skal have den omkring 20-21 cm høj. Det er cirka, hvad et A5 ark er. Og her der falser jeg på de 21 cm. Der. Og så har vi jo mange centimeter her endnu. Og der tænker jeg, at vi skal bare have kan vi sige 5 cm, 7 cm. Vi tager 7 cm. Det er sådan cirka slag på tasken her. Her. Der fjerner vi lige den der false halvøj og skærer den i stedet for. Sådan der. Så skal vi have fundet midten af den her. Men nu ved vi jo, at den er 30,5 x 30,5. Så det vi skal gøre, det er, at vi skal selvfølgelig have er det noget 30,5? Nu skal vi lige være sikre. Ja, sådan her. Det vil sige 15,25. Men i det, at vi skal have en bukning, og vi skal klappe ind af, så bliver vi nødt til at have den ene siderne lidt længere end den anden. Jeg skal vise, hvad det er, jeg mener. Så vi siger, skal vi sige 15,5 på den ene side? Ja, det prøver vi. 15,5 på den ene side. Og husk, vi skal kun false. Så nu har vi 15,5 her. Og 15 på den anden. Ui. Skal jeg vise, hvad det er, jeg mener. Så har vi den her lille kant her. Fordi så når vi har den her, så kan vi lukke og åbne. Det samme skal vi så også have gjort med den anden side. Så vi tager først de 20 og falser. 21 og falser. Tag den der. Så ser vi op til 28. Fordi så skal vi lige have skåret noget af. Det svarer til 7 cm her. Sådan der. Vi skal ind og have fundet midten her. Og den her gang er det så ikke 15,5, men bare 15. Er vi falser. Sådan der. Fordi så har vi så den korte indad. Sådan her. Jeg skal lige vise det, så går vi lidt højere op her. Sådan her, så kan I se, at det er 15 her, 15 her, og så 15,5 på begge ydersider. Og det er så ydersiderne her, vi skal have sat sammen med den her. Og den her, der kunne jeg godt tænke mig, at vi har den cirka 1 tommer. Det vil sige, det er 2,5 cm cirka. Til at starte med, så skal vi lige have rettet den til her. Den er lidt skæv. Måske ned på den anden ende af. Som sagt, så er jeg ikke særlig god til at klippe lige jo. Nå, vi prøver her. Vi siger bare lige her til at starte med. Kør den herned. Så skal vi se, hvad den her var på. Det passer meget godt her. Buit.
været her. Så den er lige til at pille af næsten. Sådan der. Kan vi altså klippe af senere. Og så ser vi en tomme her. Cirka her. Der. Sådan der. Og modsat. Så lige prøve at bukke den lidt her. En tomme der. Sådan der. Whoopsie. Jeg hader, når de bevæger sig. Så er det ikke min skyld, at det bliver skævt. Vi prøver det her også her. Den vil ikke helt. Så dupper vi lige saksen her. Nå, det blev lidt skævt alligevel. Pyt. Og så skal vi have den 21 tommer. Det vil sige, at vi tager den lige. Eller 21 cm. Så vi starter lige med 22, fordi så kan vi altid skære af. Også på den anden side. Så har vi nemlig 1 cm, vi kan tage fra den anden ende af os. Sådan der, væk med den der. Og vi ser 21 tommer her. Ej, se, det er vinterskivt alligevel. Men pyt. Pyt, pyt, pyt. Jeg har fået sådan en knap, der hedder pyt-knappen. Fik jeg Helle. God aften, Tina. Jeg har slet ikke set, om der er nogen af jer, der har skrevet noget. Nej, ikke efter. Okay, godt nok. Sådan. Vi fjerner lige noget af det her kartonræs her. Sådan der. Væk med det her. Det kan man altså bruge til at skrive en tekst på eller andet, det er fra det hvide karton af. Så den gemmer vi bare lige op i kassen her. Vi pakker lige den her væk. Sådan der. Vi lægger også lige det her væk. Sådan der. Og så skal vi til at forme den her. Det var, at vi lige skulle folde der, hvor det er, vi har falset engang. Jeg har bare den her for Martha Stewart af. Sådan der. Og så gør vi det også lige her på midten. Det kan vi ikke gøre endnu. Vi skal lige have klippet op her. Så det vi gør, vi klipper nedefra i bukningen her og klipper lige op. Fordi de skal være lommer, dem her. Så de er sådan her. Men vi folder dem lige en gang på midten her, sådan så vi har bukningen herude. Så klipper vi bare lige et lille stykke af her. Bare et lille bitte hjørne. Og det skal være skråt. Sådan så det kører ned fra her og ind. Og det gør vi ikke herude, fordi der skal vi gerne have det til at hænge sammen her og her. Men herinde, nu kan vi bukke den, uden der sker noget som helst. Og nu kan vi så bruge falsa benet. Sådan der. Det samme gør vi også med det andet stykke. Vi folder op. Jeg har lavet nogle sorte kanter, kan jeg se med min egen. Sådan der. Klipper vi den lige op her. Men så er det godt, at vi skal have noget pyntepapir ud over. Sådan der. Folder den. Og så har vi et lille hjørne her. Det er lige den anden vej. Jeg fik lige klippet lidt for langt op. Så skal jeg lige have den rettet til her. Sådan der. Så. Ud med det. Det vil jeg også følge til her. Og op med dem her. Og så kan vi lukke den her. Oh, oh, oh. Ej, se der.
Det er da en dum nejlak, den her. Den gider jeg ikke mere. Og så kan vi så have den her i midten her. Men vi slår lige vingerne ud her. Fordi det, jeg tænker, det er, at vi skal have noget, noget stof på til at holde det. Ligesom jeg havde på den anden. Og jeg har fundet noget frem her. Det har jeg ikke klippet endnu. Oh. Hej Frit. Velkommen til. Det var dejligt at se dig her også. Nå, jeg har fået købt mig sådan noget her for meget så lang tid siden. Og det var fordi, jeg troede, jeg skulle have lavet nogle albums med det her. Så skulle jeg have haft en til at lave det til mig, men ja, det blev aldrig sådan noget. Nu er der en dobbeltkant her, det vil sige, den er foldet her. Så er det meget godt at lige måske lægge den her op til. Måske lige en vej, så vi måske også lige kan være her. Vi prøver lige at fjerne de her. Og så skal vi nok have fjernet den nedenunder, så vi ikke får klippet den også. Det vil ikke være så godt. Og det betyder ikke noget, at det ikke er helt lige eller noget som helst. Det gør intet. Vi lægger den bare her. Og så tager vi saksen her. Og klipper udenfor. Klipper bare lige over her. Kan vi altså klippe til. Sådan der. Og så lægger vi det her væk. Og så nogen, der gerne vil vide, hvad det hedder. Så hedder det Zoe Blue. Og den har en nummer, der hedder 480775. Jeg tror, det er det. Og det er Tilda Quilt Cottons, tror jeg nok, det hedder. Ja. Nå, det er den her. Vi skal også lige have dem her ned igen. Her kommer min kat. Hvad er der skal? Mor er ikke tid nu. Nej, mor er ikke tid nu. Hvis vi så lægger den her. Så vi rykker den her måske lidt ud. Sådan der. Så har vi lige lidt mere plads her. Sådan der. Det kan være, at vi lige skal klippe noget. Dobbeltklæbende i sæde her. Så er også en her. Og den her jeg fået for 100 år siden, da det var, jeg engang købte noget folie. Der fulgte det med. Og på et tidspunkt vidste jeg slet ikke, hvad det var for noget folie overhovedet. Men nu har jeg heldigvis fået noget med folien. Det har I jo set. Der har jeg jo lavet noget video med. Og den her, den er jo 21 gange 12. Nej. Den er 1 tomme. Så 2,5 cm. Så hvis vi tager 2,5 cm her, kan vi bare lige se, hvor den kører fra. Den er herude og her. Det vil sige... Oh, ja. Så skal vi nok have en 2,5. Så skal vi nok have en centimeter fra hver side også, tror jeg. For at være helt sikker, så tager vi op på 2 tommer. Det gør ikke så meget. I den irriterende, den her, så I kan se. Der. Bud, jeg tror, det er der. Cirka. Det passer meget godt. Det skærer vi lige. Dem skærer vi 2 af. Ja, det passer meget godt. Sådan der. Så tager vi lige nede fra her, så vi ikke kommer til at krølle det. Sådan der. Den lægger vi også væk. Og så skal vi have 21 tommer. Ja, 21 cm. Undskyld. Jeg prøver så vidt det muligt kun at køre i centimeter. Ja. Sådan der. Væk med den. Jeg
på noget. Det er meget nemmere at have en kasse ved siden af, så kan man bare proppe det hele deroppe i, så til slut kan jeg bare tage den med på skrivebordet. Sådan der. Så skal vi lige have proppet det der stof på her. Gem lige den der. Hov, jeg skulle nok lige have haft noget washi tape med her. Lad mig lige se. Hvad er der her? Der var lige noget washi tape fra månedspakken af. Fra Picturing in the World. Så kan jeg da lige bruge noget af det her nu. Så er vi da sikre på, at det ligger helt lige her. Og så skal man bare huske, at man skal helst ikke lægge den helt op til. Det kan man så heller ikke med den her. Den skal lige klippes til hernede, kan jeg se. Sådan der. Fordi ellers kan du ikke bukke den. Vi lige starter med den ene side her, og lige måske have et par millimeter fra kanten af her. I kan også lægge en lineal op, så I kan se det, eller I kan skubbe en lineal op til her. Og det gør ikke noget, det her tape det kommer til at være her. Vi putter noget hen over bagefter. Og vi gør det samme herover. Og helst gerne helt lige, selvfølgelig. Men der er ikke noget, der er lige af mine ting her. Så det bliver bare sådan på slum, hvis man kan sige sådan. Hej Lisbeth. Og hej Hanne. Ej, det gør ikke noget, Hanne. Der er ikke sket så meget her. Ikke nu. Ikke andet, som jeg fortalte i starten, det er, at hvis man laver det her album her, så er man med i lodtrækningen om valgfri godtepose med diverse dimsedutter ting på. Nej, det er blonder og bånd og sådan noget, der er frit valg af. Og så er der et stempel fra fra Gitte fra Hobbyboden af, som er det sidste stempel, vi har fået sponsoreret her. Og det er vi super, super glade for, og tusind tak, Gitte. Det er dejligt, du vil være med den her gang. Sådan her. Åh, de er godt nok svære at få op her. Kan de finde ud af det der? Så hvis man starter hernede fra... Jo, den er lige her. Den lægges... Ej, hvor jeg hader, når det er, at det skal ligge så lige der. Jeg tror, det passer meget godt. Whoopty. Og så kører man lige det her stille og roligt henover. Vi tager lige halsebenet og lige kører ned i revnen her. Bare stille og roligt. Ikke noget med at trykke for hårdt eller noget, fordi så kører man lige igennem. Det skal man passe på med. Men for lige at vende tilbage til konkurrencen, så har I altså en hel måned til at lave den her. Så fortvivl endelig ikke, hvis I ikke lige føler, at I er med lige nu her, og vi tager den her i etaper. Så vi tager så meget som overhovedet muligt i dag, og så vender vi tilbage næste uge. Samme tid. Jo, samtidig, men ikke. Nej, det er ikke samtidig. Det er ikke om fredagen. Det kan jeg ikke. Næste fredag, der skal jeg til noget scraphygge, og jeg glæder mig. Men jeg regner stærkt med, at jeg fortsætter med at gøre det om onsdagen igen. Hov, det var ikke så godt at komme derpå. Kan vi ikke få den over på den anden her i stedet for? Nå, øvbøv. Jeg må tage den her.
det er ikke helt i midten, det er ikke noget ved. Sådan der. Så helt ud til kanterne her. Men jeg håber i hvert fald på, at jeg kommer på her på onsdag. Det er i hvert fald det, jeg satser på. Der skal der ske et eller andet, hvis det er, at jeg ikke gør det. Så ja. Jeg holder mig til min onsdag, som vi plejer. Det var din tro med kaffe, det var dejligt. Nå, så skal vi have det her på her. Jeg tænker, vi... Nej, vi kan lige så godt tage ud fra, det er okay. Det er jo lige meget, hvilken side man tager fra, jo. Bare se, fordi det er dobbeltklæbende, så fjerner man bare det øverste her, og så sidder der allerede tape. Det er så fantastisk. Og det her klister her, det er altså rimelig stærkt, skal jeg lige så sige. Det kan tåle en del. Nu skal vi lige passe på, at det her det ikke sætter sig. Alt for skævt. Jeg tror, den er her. Så strækker vi lige lidt i det. Eller trækker lige lidt i det, hedder det. Sådan der. Sådan der. Og bare se, at det er jo over alle mine grænser normalt. Jeg plejer slet ikke at bruge sådan noget her. Blomster noget og... Men jeg er blevet lidt vild med Prima Marketings albums. Eller ikke albums, hvad hedder de der? Det hedder blokke. Men normalt er jeg jo slet ikke til de der små blokke der. Men jeg ved ikke, hvad der gik af mig, men jeg har i hvert fald fået dem bragt hjem til, så ja, så jeg må have bestilt dem. Sådan der. Hvad laver vi lige den her, den anden vej her? Så vi lige kan klippe den løse af her. Så kan man endelig passe på med ikke at klippe for skævt ned. Sådan her. Hvis vi nu tager lige den lille sak her måske. Jeg skal også lige finde dem her. Det kunne godt være, jeg skulle have syet kanter. Når nu man har en symaskine. ja. Drej en pia. Drej en lidt. Drej lige sådan, så det passer til kanten sådan nogenlunde. Jeg tror, den er fin der. Det var godt, Hanne. Og ikke noget med at smide de her små stumper ud. Vi skal jo bruge det. Vi kan jo lave dem på vores tags. Eller vi kan lave det på ATC'er. Altså. Nu har jeg flere gange sagt, at jeg skal i gang med at lave nogle ATC'er. Jeg har stadigvæk ikke fået gjort det. Men nu skal jeg have gjort det. Det har jeg lovet mig selv. Nå, vi bukker dem her op. Vi skal lige bruge false ben, der var der. Og det lægger vi lige væk. Og prøver lige at se, om vi kan få en samling på det her. Sådan der. Prøver lige at bukke sammen her. Vi bliver sommer nødt til lige også at klippe her. Nå, men husk at klippe den skævt og ikke lige. Sådan der, så tror jeg godt, vi kan. Ja, det kan vi godt. Det er næsten som at lave en bog, det her. Men det her, det er en Enfero. Nej. Enfera,
tror jeg nok, det hedder, folie. Så vi siger på engelsk, folio, eller hvad det er. Ja, jeg er ikke så god til det der. Sådan der, så kan vi kan bukke den. Vi skal lige have en lille tand mere i her. Sådan. Ja, master af ITC. Det er nemlig rigtig Lisbeth. Men jeg har virkelig så dårlig, virkelig dårlig som vidighed, fordi jeg ved, du har sendt til mig, og jeg har bare ikke fået sendt endnu. Og der er også en anden, der har sendt til mig, og hende har jeg heller ikke sendt til endnu. Det er bare sådan lidt øv. Nå, prøv at se her. Så har vi den her allerede. Det er omslaget. Men nu skal vi jo lige have lavet noget pynt til den. Sådan der. Vi sætter den lige herover. Så tager vi lige den her igen. Og nu skal vi vælge pyntepapir. Og jeg har ingen anelse om, hvad for en jeg vil have. Men hvorfor jeg tænker, at det skal være den her? Det er jo fordi, nu har jeg nogle forskellige temaer, som jeg laver. Og forskellen på Anfera og så Embellishment, det er, at Anfera, det er det, du bygger videre på, hvor det er, at når du har en... nu tabte jeg sgu tråd. Nu er det typisk mig. Jeg tror, jeg vil være træt. Ej. Når du har en Anfera, så er det noget, du kan bygge på. Ligesom jeg viste i min bog her før, det er, at man kan sætte tingene sammen. Hvor den anden, det er sådan noget, hvor det er lavet. For eksempel sådan noget her jo. Den er lavet på forhånd. Eller den er lavet, hedder det. Så det her, det er en embellishment. Og den her, for eksempel, det er en emferer. Så det vi bygger på er emperor. Og det, der er lavet, det er det, som der er en embellishment. Jeg håber, det giver mening, og hvis ikke det gør, så fortæller jeg det gerne en gang til. Hej, Annette. Okay, det lyder spændende. Forresten, har du trukket en venner, Lisbeth? Fordi jeg har slet ikke været derinde og kigge. Jeg beklager meget. Jamen, vi er der nogle stykker, Hanne, der laver ATC'er inde i gruppen, så jeg tænker da helt klart, at vi skal i gang med en bytte-bytte igen snart. Hvor vi laver to, for eksempel, ATC'er. Men ikke to, der er sammenhængende, men to forskellige, tænker jeg, for at lave lidt sjov. Og så kan man selv proppe lidt hyggeting eller et eller andet sjovt med, hvis man har lyst til det, og man skal heller ikke, hvis man ikke har lyst. Nå, lad os se. Og nu det er Imperial, så er det jo ikke noget, der skal være helt færdigt. Så den her side vil faktisk være rigtig god, faktisk. Synes jeg. Nå. Hvor mange er der af dem? Dem er der fire af. Det var da lidt smart. 1, 2, 3, 4, ja. Der er også den her. Den er også lidt fed. Den her blev jeg jo lidt vild med. Så jeg tænker, vi skal have den som for- og bagsiden. Og inden i... Ja, der kan det faktisk godt være dem her, der er herude. Nu har vi forsiden. Så skal vi have på indersiden af forsiden og bagsiden. Og så skal vi lave en, to, tre,
4, 5, 6. Nej, måske kun en at være her. Dem havde vi jo lige taget en af. Så skal du skal nok ikke være ens. Så laver vi en af dem her. Vi skal bruge 6. Den. Og det kan man så ikke, kan jeg se. Så mange er der heller ikke. Hvor forskellige er der det? Det er også meget fed. Forside, bagside, forside, bagside. Og så 1, 2. Har vi flere? Ej, den gider ikke på. Nej, så tager vi bare 2 af hver. Det gør jeg bare. Kan vi se her? Okay, så må jeg lige prøve at holde øje. Min skærebræt, Hanna, det er det, der hedder det her. Det er Esen, tror jeg nok. Kreativ. Det er også det, som min tag halløj hedder. Punch. Min tag punch. Skal vi lige se her, vi skal også tage med den her. Så nu har vi 2. Vi skal også lige have 2 af de der blomster der. Hvordan? De er der. 2 af dem også her. Og den var herinde. Sådan der. Man kan gøre det, at man tager siderne ind af det hvide karton, og så dekorere det. Men så bliver bogen bare meget, meget tyk. Og så kan det ikke rigtig holde. Det bliver for tungt i det. Så derfor tager vi det her i stedet for. Når vi ser det her til forsiden. Det var det ikke. Det er det til forsiden. Sådan der. Forsiden og bagsiden. Så vi siger 21 cm her. Der. Op her. Sådan der. Sådan 21 høj. Og så skal vi lige være helt 100 på, at dem der, de er, hvad de er. Er brede her, skal vi se her. Centimeter. Vi vil have centimeter. 15,5 cm. Og 15,5 cm. Tada! Det vil sige, at vi skal have 15,5 cm her. Har vi overhovedet det? Det kan vi da ikke have. Vi kommer til at miste lidt. Vi tager nok så lidt fra, tror jeg. Så 2 fra. Så den hedder 14,8. Den ene. Så tager vi også den anden. 14,8. Og hos det er centimeter. Sådan der. Og så skal vi nok også lige have noget af den anden side her. Kan vi lige huske den her vej her. Den her vej. Jeg tror bare, vi tager noget fra toppen her. 21, så tager vi 2 fra. Så højden, den så kommer til at hedde 20,8. Fordi så får vi en lille kant rundt. Det er okay. Så 20,8. A til C, det er Art Trading Card. Jeg vil gerne lige vise nogen. 2 sekunder, så er jeg tilbage.
hvis jeg skal huske, hvor jeg har lagt dem, altså. Nå, jeg kan vise et, som Helle, hun har lavet. Det her, det er et ATC. Den er 2,5 tommer den ene vej, 3,5 tommer den anden vej. Hvis vi så måler med en med centimeter her, så hedder den 6,5 cm på den korte side og 9 cm på den lange side. Og det kan være alt. Man skal bare være opmærksom på, man skal ikke lave den for høj. Laver man den for høj, som jeg har gjort med mange af mine ting, fordi jeg kan godt lide, når det er, jeg laver mixmedia på, så kan man ikke få det ned i de originale poser, der er, eller ned i sådan nogle her slags her. Så skal man op i en større pose. Og det er jo lidt synd, hvis det er, man har det samling i en, i en mappe. Så det er et ATC-kort, og så har hun også skrevet her om bag, at det er en, okay, det hedder en artist trading card. Undskyld. Jeg kalder det bare for art. Det er altid gjort. Og så skriver man så en titel om, hvad det er, hvilket dato det er, hvad nummer det er, og hvem der har lavet det. Ja, det er rigtigt. 6,4. Og så er det 8,9. Nå, jeg troede, det var 9. Okay, undskyld. Godt, Hanne. Godt, du kan rette. Sådan. Nå, det var forbagsiden her. Jeg tænker, dem sætter vi lige på først. Skal vi se, at vi havde det hænge sammen sådan her. Så jeg tænker, vi skal have det sammen sådan her. Eller hvad? Jo. Så vi lægger den lige fladt ned sådan her. Altså lige nu kan man ikke se den der skæve kant, der var i den der syning der, så det gør ikke spor. Det kan også være, at man skulle faktisk fjerne den, eller ikke fjerne den, men få en anden en på. Det kan man jo selv om. Man kan for eksempel lægge sådan en her på. Det vil blive rigtig flot sådan der faktisk. Eller nogle af de andre blonder her. Sådan en her måske. Ej, den er nok lige for tyk. Nå, jeg har masser af dem at kigge på. Men vi limer dem her først. Så det vi gør, det er, at vi fjerner lige noget af det her papir her. Den her gemmer jeg også. Og dem her. Bare ned i kassen med det. Wait. Lad mig se. Hvor gemte jeg den? Var der. Den der og den der. Den røde her, det er ekstra stærkt lim. Og det skal vi jo bruge nu her. Så jeg prøver dem så langt ud til kanten som muligt. Og nu er jeg skæv i kraniet, så det bliver aldrig lige. Det vil vi lige op her. Sådan der. Vi tager så også lige den anden vej her. Sådan der. Det er også rigtigt, Hanne. Fuldstændig rigtigt. Jeg må lige indrømme, at jeg tænker ikke så meget over det med i centimeter. Jeg tænker mere i tommer normalt, når det er, jeg sidder og laver dem selv. Men ganske rigtigt. Det er godt, jeg har min hjælpealfra i baggrunden her. Nå, så fjerner jeg lige det her, og så bagefter propper jeg bogbinderlim ud over det hele. Sådan der. Under hende fast i mig, tak. Jeg gør lige sådan her, fordi ellers hænger de fast på mine hænder. Sådan der. Så.
Så lige for at drikke noget dut på. Så starter jeg lige med at køre på selve kanten her. Og så ind i midten. Sådan der. Og så tager vi den på her. Husk at vende den den rigtige vej. Med lommen også herinde bagved, den vender rigtig i. Ja. Det gjorde jeg med den anden, det var ikke så heldigt, vil jeg sige. Jeg rykker lidt højere op her. Det var for højt op. Det var klart. Sådan der må det være. Sådan der. Åh, det blev meget pænt lige, synes jeg. Det er ikke engang liv. De fleste, der sidder og laver scrap, jamen de laver det altid i inch, som er tommer. Jo, det er der tommer, er det ikke det? Inch og tommer, det er da det samme, ikke? Nu kommer jeg da så lige i tvivl her. Jeg klipper også lige de her ekstra dutti-dutter af her. Putter vi også lige noget lim på den her. Og det var godt. Jeg blev lige pludselig nervøs til hende. Var det nu det samme, eller var det ikke? Men det er det. Godt. Så har vi styr på det. Inch og tommer er det samme. Super duper. Så i stedet for at sige inch, når det er, at vi danskere så laver tingene, så kan vi jo bare sige tommer jo. Men så bliver folk nok også forvirret over det. Det ved jeg ikke. Hvordan synes I, det er bedst, at man omtaler det som inch eller tommer? Jeg synes da ikke lige, vi har det sidste med at bruge her. Hov. Som det hjælper lidt. Ej, nu kan man se min mave, det går ikke. Vi gør bare sådan, så vi kan høre på hele tiden. Det er fint nok. Du kan bedst lide, at man siger tommer. Okay. Nej, det blev så for meget. Det er sgu ikke dem med det der kamera i dag. Hvor er den der? Jeg bare ikke her, man kan se min mave. Den er fint nok, Jan. Super duper. Mr. Kumpa. Pyyyyyy. Du får lige sådan en varme tur igen. Hvor er de her tænder? Jeg er begyndende at komme i overhang. Og puh, her siger jeg bare. Det kommer i sådan en bølge. Jeg
Jeg synes bare, det lyder bedre at sige, at det er også varmt udenfor. Lige præcis, Anne. Minifly for Hatting. Ja, du er jo meget på de der udlandske sider der. Så du har vendet dig til det der inch noget. Forresten, Lisbeth, sidste gang jeg lavede live, der skulle du sætte link op til din side der, både på Instagram og så også på Facebook. Men i det at jeg slettede filmen på Facebook og så lagde den ind på YouTube, så fjernede den også det, som du har siddet og skrevet. Så hvis du finder filmen igen, gider du så ikke være sød at skrive det ind under der? Det kunne være rigtig fedt. Fordi jeg ved, at der er rigtig mange, der er rigtig gerne vil se, hvad det er, du laver. Sådan der. Åh, den kom lidt langt fra kanten. Pyt! Ho, ho, ho. Nu har jeg glemt noget her. Nå, det tager vi for midten af her. Det er det samme, som jeg også glemte med det sidste. Med mit bånd her sidste gang, der skulle jeg have lavet et eller andet smart her. Men jeg lavede det her i stedet for. Så skidt pyt med det. Sådan der. Så har vi fået vores cover. Jeg synes bare, at den her den er ret grim i forhold til det andet her. Det var, vi skulle proppe den her på. Det kan jeg lige tænke over. Eller skulle vi bare proppe den her på? Den er bare meget sådan cremet i farven, kan jeg det? Der er forskellige slags blonde her. Jeg har også den her to blonde her. Så kan man bare se det der også igennem alligevel. Så kan jeg tænde lidt af det her. Sådan der. Kan det måtte gå an? Vi får jo lidt farve indeni jo også. Det tænker jeg godt, man kan måske. Nå, det tænker jeg lige over. Nu ved I i hvert fald, hvordan det blev sat på jo. Så hvis jeg har lavet en anden baghalløj bagefter, så det er bare sådan der. Skål i kaffe. Nå, så skal vi have den side her og den side der. Hvis vi lige sætter dem op her. Slår den her ud. Og så skulle vi også bruge det her, men så mangler vi stadigvæk noget indvendigt jo. Åh, ja, ja, ja. Skal vi lige se her. 1, 2, 3 sider. Ved du hvad? Så gør vi det, at vi tager det samme. Eller main til her. Hov, det var lige her. Sådan der. Og tager det ind i her på siderne. Så skal vi bare have de to sider derovre. Har vi to sider mere? Det har vi. Skal vi gøre det? Skal vi. Skal det måske, at vi bare skal vente dem om?
Så det ikke er for ens måske. Vi kigger lige på det. Nu har vi i hvert fald lige taget et par stykker mere her. Det ender med, at vi får brugt en hel blok på det her. Tusind tak, Lisbeth. Jeg har fået sådan et mykstrik nede ved benet, hvor det er, jeg sidder ovenpå, faktisk. Jeg har jo det ene ben op under mig, når jeg sidder her. Og det gør bare nalladaller. Nå, så siger vi 21 minus 2. Så 20,8 i højden. Fordi det er jo stadig ikke kun på den her, vi skal have den her. Sådan der. Så får vi mange, vi kan lave tags af og alt muligt. Woohoo, jeg glæder mig. Og så siger vi 15,5. Der er den her ikke her. Det kunne jeg jo lige huske noget om. Den er nemlig kun 15. Så vi siger 15 minus 2. Så det hedder 14,8. Det er på indersiden. Sådan der. Der. Og 14,8 her. Hvis I mener, jeg siger eller snakker på hurtigt eller et eller andet, sig endelig til, fordi så dæmper jeg lige ned. Det er desværre en sygdom, der jeg har, der gør det en gang imellem. Og så kommer jeg til at kludre for meget i det, når jeg snakker. Det er så lækker de her. Så vi har yderhed. Og ja, det kan man godt gøre. Sagtens. Så gør vi lige det samme her. Og så tænker jeg, vi kigger på det, når vi kommer til den sådan. Vi tager her igen. Jeg håber, at vi når at lave lidt ekstra her. End kun de cover. Men det er simpelthen det, der tager tid. Det er coveret, og så de der lommer, man skal sætte ind. Og der har jeg som sagt taget noget vellum i stedet for plastiklommer. Jeg har set en, der hedder Geo, lave sådan et album her. Der blev jeg vildt inspireret og tænkte, det var da så smart at have det samlet et sted. Også fordi, jeg kan jo godt lide at have alle mulige nips, dutlidut og butlibut ting. Hov, der lavede jeg lige et hak min nej her. Og der kan jeg godt lide, at det sådan nogenlunde er samlet. Så jeg laver også en til min Tim Holst ting. Dem har jeg også en del af. Men nu har jeg fået rigtig mange med Prima Marketing. Eller ikke mange, jeg har fået nogle stykker, ikke? Købt nogle stykker, hedder det jo. Det er godt nok, der er nogle hanger. Jeg skulle lige reparere den nylak, som jeg ellers havde her fra sidste weekend af. Men det er godt nok ikke særlig blevet godt. Så. Men pyt med det. Der kommer lige knallerbanden her. Det gør. Det er så irriterende. Men der skal være plads til at sælge det her i Gørlev. Sådan der. Nå ja, også lige et tips. Når I har sådan en her lim her, lad være med at sætte den op, når I ikke har noget på. Fordi gør I det, så tørrer den, og så kan I ikke få limen ud. Derimod lægger du den ned, så tørrer den, men så kan man lige fjerne det dut der. Og så kan man lime. Det er simpelthen så smart. Den anden måde, der skal du have fat i en nål på og alt muligt for at kunne få det ud igen. Så jeg har vendt mig til at bare lægge den ned. Og det gør med stort set alle mine lim, jeg har haft brugt. Og det fungerer fint.
Okay, har du den liggende i et døgns tid eller sådan noget, så er du klar, så tør den jo ud. Men når man bare lige har den sådan der, så gør den ikke så meget. Nå, så skal vi have den her på. Og igen har jeg lavet den lidt mindre, end man, hvad selve, eller lommen er, eller hvad det hedder. Omslaget, så ved jeg. Så er den der. Sådan der. Ja, men der er ikke et øje, der er tørt. Det gør jeg da. Jeg sidder der altid og snakker med mig selv, når jeg sidder og scrapper. Eller hvis jeg sidder og ser en YouTube-film, så sidder jeg og svarer dem. Når de stiller et spørgsmål, jeg ved ikke hvorfor, men det gør jeg bare. Men nej, det er du skam ikke den eneste, der gør, Tina. Bare rolig. Så tror jeg, at vi får lavet omslaget i dag og lige forbereder til lommerne. Så kan jeg lige vise, hvordan vi laver lommerne. Bare lige på en enkelt side. Fordi så kan jeg jo gøre det. Så kan jeg lave nogle af dem uden for kamera. Eller så kan vi bare lave dem sammen, hvis I synes, det er hyggeligt. Så gør vi bare det. Så hvad er der stemning for, at I ser hele filmen, imens jeg laver albummet her? Eller den der folie-ting noget. Folio. Jeg ved ikke, hvordan det udtales. Jeg skal lige have den her. Eller vi har, at jeg bare laver lommerne færdige, uden at I kigger med. Så hvad er der stemning for? Ja, jeg tænker med lyd. Min lille hund kom forbi og sagde hej. Hun er begyndt at slikke mig på foden for ligesom at sige, hallo, jeg er lige her. Kan du så lige sige hej til mig, mor? Det kommer min drengehund også. Kommer de alle sammen? Vi ser det hele. Okay. Jeg lader være med at lave det hele så på en gang. Skal vi se her. Sådan der. Altså det er ikke meget godt. Nå, måske. Rykke. Sådan der. Måske. Det ser meget fornuftigt ud. Så. Så har vi front og bagsiden, og så lukker vi op her. Skal vi så have det samme herinde? Nej, det bliver næsten for meget. Jeg tror, jeg vender det om så. Vi sætter den lige op her. Jeg tror altså, vi tager den på den her side her i stedet for. Det er også rigtig flot, det kan jeg godt lide. Vi skal lige have slået vingen ud her. Whoopsie. Sådan der.
Nå ja, forresten, der er en, der har spurgt mig angående med den her, når man har købt den. Det er sådan, at lige her ved omkring 30 cm, der ligner det, som der er blevet lavet et hak i. Men det er det ikke. Hakket er simpelthen for, at man kan løfte sin kniv op der. Eller sin false halløj, når man skal skifte dem ud. Så vær ikke bange for det, den er ikke gået i stykker. Sådan er den bare for at rippe kanten side af. 1, 2, 21, minus 2. Så det er 20,8. Så er den op der. Det er ikke en masse rester, vi får, som vi skal lave en masse sjov ud af. Så var den ene på 15,5, og den anden på... 15. Så vi siger først lige 15,5. Minus 2. Var det ikke sådan? Eller laver jeg helt forkert? Nej, 15,5. Godt nok. Ja, 15,5 minus 2, så det er så 15,3. Det håber jeg. Og den anden skal så være... 15 minus 2, så det er 14,8. Men bare se, det er ikke så meget, der går til spilde af de små strimler her. Men det gemmer vi jo selvfølgelig. Nå, men så fik vi lavet det over til den der side der. Så skal vi lige have vendt den om. Så ser vi her. 21 minus 2. Den der. Og den her gang siger vi så 15 minus 2, så 14,8. Det er så den side herinde, baby. Så hvis vi lige lægger det derovre, og det der. Og så 15,5 minus 2, så 15,3 hedder det. Sådan der. Sådan. Så limer vi lige dem på. Vi lægger lige dem der ind. Sådan. Hov, ja. Vi skal jo også have noget på lommerne her. Så bup. Det er jo åndssvagt, at vi har limet helt, eller hvad hedder det, skåret helt derned til. Det tager vi lige. Nej, det bliver vi nødt til at tage nu. Vi behøver jo ikke at lægge papir hele vejen ned, når der er lomme her jo. Så jeg tænker, hvis vi lige tager lommen ned her. Og så siger vi, det er selvfølgelig 21 der. 14, lad os sige. 15 ned, eller hvad? 16. Jeg siger 16 cm høj i stedet for. Så lige den her side her først. 16 cm i højden. Det skulle jeg jo have tænkt på noget før, jo. Nå. Det er dog ikke noget at gøre ved. Vi tager herfra 16 cm. Jeg tænker, kan man så ikke godt lægge den på? Nej. Det bliver ikke så godt så. Den bliver for lille. Om vi kan lave tag ud af det. Ingen problemer der. Vi skal se muligheder i tingene. Altså, den her. Helt perfekt. Og den her. Det er ikke 16, men jo, det var det. 16 cm i højden. Sådan der. Der. Og der. Og det samme gør vi selvfølgelig lige også med den anden side her. 16 cm. Og så laver vi lige lommen bagefter. Eller lommerne. Sådan der. Sådan.
det kan vi lige den væk. Og vi siger lige skål i kaffen. Ja. Ja, vi kom klar. Jeg lukker lige den her sammen her. Så jeg lige pludselig kommer til at blande dem sammen og alt muligt. Sådan der. Yep. Og så tager vi her. Sådan der. Der. Og der. Ja. Hvis man er i tvivl, om man har vendt dem rigtigt, så kan man altså lige kigge på bagsiden. Om hvordan de vender. Og jeg skulle også have den her vej. Så det gør jo ikke noget. Åh ja. Nå. Jeg er nok lidt fjollet i dag. Det var fordi jeg er så glad for, at nu kan jeg filme. Jeg var sådan helt øv i går, fordi jamen, jeg kunne slet ikke filme overhovedet. Og heller ikke i forgårs. Ej, I skal næsten høre det. Jeg satte min telefon på oplad, og jeg regnede selvfølgelig med, at den opladte natten til i forgårs. Men den var åbenbart gået i gang med en opdatering, som jeg ikke havde set. Og så var den ud. Jeg har prøvet at skifte kontakt. Jeg har prøvet at oplade via min computer. Jeg har prøvet alt, hvad jeg kunne. Der var bare niks og nada at gøre. Nå, så kommer min mand så tidlig hjem i går, og så kørte han mig lige ud i Elgiganten, hvor vi har købt telefonen. Fordi at han kan ikke lide, at han ikke kan komme i kontakt med mig. Nå, vi kører så derud. Jeg fortæller, hvad problemet er. Ham gutten, der står bag skranken, sætter den til en af deres oplader. Og vupti, så begynder den at oplade. Det var godt nok griner, men nej, hvor var jeg flov. Og jeg har ellers prøvet næsten alt. Jeg har prøvet at genstarte tingene, sådan som man skal gøre. Og ej, det er ingen med det andet. Jeg var ved at gå ud af mit gode skin her til sidst. Og så siger jeg til ham, at det kan jo måske godt være, at det er bare min oplader, der er noget galt med, at den ikke vil oplade sådan. Så sætter han den til min oplader. Og så virker den også. Altså, ja. Åh, kæft for, hvor jeg flov. Jeg er glad for, at der ikke var nogen, der stod derinde og kiggede med. Jeg tænkte også bare at se mig gang i det her skjult kamera, eller hvad har folk i gang i her. Men den virker. Så det er jo rigtig godt. Og lige nu, der er der slet ikke noget strøm til. Så jeg håber, at den... Jeg håber, at den her klarer strømmen på hele vores film her. Kan vi lige se her, så skal vi have den til at passe her på oven. Sådan der. Jamen her noget, det gør ikke noget. Sådan der. Bare til lidt øjre, så passer det helt perfekt her. Vi limer så lige kanten her. Op her. Der er en tynd kant, og så også her, bare lige en tynd streg, sådan der, vi tager den op, og så holder vi den inde her. Og det gør ikke noget, hvis der lige kommer en lille buning på, det gør jeg altid, jeg presser den lige lidt ind, så der kommer den der buning, fordi så kan man altid proppe nogle ting ned i, der har lidt lag på. Jeg kan huske, hvad det hedder. Sådan der. Så er det næste side. Er der andre end mig, der har prøvet det med sin mobiltelefon? Eller er det bare mig, der har været totalt blondine-agtig?
om jeg kommer ud for, for skærmen, så må I meget undskylde. Nej, der kommer ikke nogen skærm. Det er godt nok. Puh, ja. Og lige den her side her. Men det tager godt nok lang tid, det her. At lave. Men til gengæld resultatet bliver så godt. Jeg er så glad for, at jeg gik i gang med den her også. Jeg har også lavet en mindre format. Til en af mine søde veninder. Nå ja, angående konkurrencen. Fordi man ikke krøller dem. Det er så irriterende. Der er jeg ligeglad med, hvor stor albumet det bliver. Om det bare bliver en lille en, eller hvordan man gør det. Det er helt op til en selv. Så længe at man kan se, at det er det samme som det her. Eller formålet har det samme med de der funktioner med lommerne osv. Så størrelse er jeg lidt ligeglad med. Nej, der er ikke noget galt med blondiner overhovedet, ikke? Jeg siger ingenting. Jeg vil lige se her. Jeg skal gerne flugte kanten med den anden, jo. Jeg tror, det passer meget godt der. Sådan der. Og så lukker vi også lige den her op. Og den var med at lime den øverste kant. Fordi at så kan du altså ikke proppe noget ned i lommerne. Jeg har prøvet. Åh ja. Det var sjovt. Så lå jeg meget i den sommer. Har du noget med biler og ødelagte mobiler? Det lyder ikke helt så godt, Malene. Det må du lige uddybe lidt her. Se, så fik vi lavet den ene side her. Så skal vi lige have den anden side. Jeg vil lige finde ud af, den er bredere, så den skal selvfølgelig... Det er en dum flue her, der godt kan lide mig. En kæmpe en. Skal vi se her. Den brede skal være inde, og den smalle skal være ude. Vi tager den brede først her. Så. Nå, Malene, jeg synes ikke rigtigt, du svarer tilbage. Jeg vil godt have en forklaring på, hvad du mener med biler og mobiler. Jeg vil sige, du kører din mobil over med din bil. For du kan i hvert fald ikke gøre det anderledes. Man kører
sin bil over med sin mobil. Den fungerer ikke lige helt. Så er vi snart færdige med det cover der. Og jeg har bestemt mig for, at der skal et blonde rundt om. Fordi jeg kan ikke lide den der farve der. Det passer slet ikke ind her. Tak, det er en gang en mobil på en parkeringsplads. Den blev kørt over af en bil. Ups! Ja, den er ikke så god. Den var ikke god. Det er ligesom min mand, når det er, han vil have en ny mobiltelefon. Så tager han den ud af lastbilen, så kører han den over. Så må man da i hvert fald sige, at den er gået i stykker. Og så siger han bare, jamen jeg tabte den. Men nu har jeg fået sådan en arbejdstelefon, så den kan jeg godt tåle at lige blive tabt lidt. Så han får ikke nogen ny mobil nu. Nå, skal vi se her. Det er den her vej. Og vi skal selvfølgelig have den flugtet også lidt med den anden side derovre. Det må cirka være her, tror jeg. Og så skal vi selvfølgelig passe på bukningen, det er jo klart. I begge sider. Jeg tror, det passer meget godt der. Sådan der, og vi lige må selvfølgelig også slå dem her. Sådan der, hov. Og her. Nu har jeg prøvet en del med det der Novolim. Og jeg synes godt nok ikke, det holder særlig godt. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der har det sådan, eller om der er andre, der har det på samme måde som jeg. I må meget gerne lige fortælle om, hvad jeres erfaring er med Novolim. Nummer 2 var en mobil, jeg havde fået og haft en uge. Dog en brugt lidt ældre model, men alligevel. Og hvor er det med Line da? Nå, du har aldrig prøvet det. Og Novolim er din den bedste, Jytte. Jeg synes bare ikke, den holder så godt, når man laver albums, eller hvad? Bruger du den også til album? Og til stof og alt sådan noget der? Eller er det kun album? Jytte? Eller er det kun kort, mener jeg, at de er til? Jeg kan jo godt lide med min bogbinderlim, den er jo rigtig god til, når det er, man også skal binde bøger. Jeg synes bare, jeg har prøvet så meget med Novo, jeg synes bare ikke lige... Altså, det fede af det hele ved Novo, det er jo, at den er lidt længere tid om at tørre, end min bogbinder lige mere. Det er plus skatten her. Men når det så gælder til holdbarheden af mit materiale, og der mangler en her, så synes jeg ikke, den er så god. Men det kan også godt være, at det er bare mig, der uvenner med den. Ligesom det der lidt billige af det her dobbeltklæbende tape her, som man kan køre rundt omkring. Det holder godt nok heller ikke særlig længe. Nu så jeg lige et kort, jeg havde lavet som noget af det første, efter jeg startede med at lave bullet journal. Jeg startede jo i september 17 med at lave bullet journal. Jeg gik næsten lige tør for strøm her. Så nu skulle jeg gerne være på igen.
må vi se, om min computer lige pludselig dør på strøm. Jeg bliver nødt til at tage strømmen fra min computer af. Nå, jeg beklager meget. Jeg har skyndt mig hurtigt at proppe. Den poppede i hvert fald. Sådan der. Så har vi en sådan her. Jeg prøver lige en gang til. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der sker her. Men den siger i hvert fald, at jeg skal snart gå ind og slette nogle af alle de film, jeg har liggende. Så det bliver jo nok snart nødt til. Nå. Jytte skriver, jeg har brugt mest den til kort, altså Novolinen. Album er jeg ikke nået så langt med endnu. Okay. Og Hanne skriver, Novo er det dem, der også har det, man laver perler med. Der er der lidt forskellige med Novo, Hanne. Dem, du tænker på med at lave perler med, det er Novo Drops. Dropsene er de der små nogen der, men jeg skal vise dig min lige. Der er den her, det er den ganske almindelige lim fra Novo, hvor det er Novo Drops. Derudover så findes der også en Novo Fight, der også er i hvid. Det er ligesom sådan en masking, hvor det er, lad os sige, at du putter det på hen over blomsten her, så farvelægger du det helt. Så er det lige til at nuller af det der. Det hedder FOID for et. Det er sådan noget masking-agtigt noget. Jeg ved ikke engang, om jeg har den stående fremme. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Nej, det har jeg ikke. Den ved jeg ikke, det hvor jeg er lige nu. Men jeg vil godt prøve at fortælle. Altså nu har jeg jo lavet en film med alle de der Novo Drops. Men jeg vil også godt vise, angående med den der Novo. Den der Foid, F-O-I-D, Foid, tror jeg nok det udtales. Så det skal jeg nok fortælle om. Jeg kan tage det med her den 14. Men ja, det er samme firma. Det er rigtigt. Nå, jeg var ved at skære her. Og når jeg siger for eksempel 15 minus 2, så er det fordi, jeg tager 2 mm fra. Og her der siger så 15,5 minus 2, så det er så 15,3, ikke? Bare lige sådan, så I ved det til en anden gang, hvis jeg også sidder lige og laver det, hvor jeg ikke lige er ops på, hvilke centimeter så videre jeg laver i. Sådan der. Vi sætter lige den her væk. Jeg skal nok give, at papir kommer længere og længere ind over her. Sådan der. Skal vi rykke den med her. Sådan der. Det var den store, der skulle jeg kække den. Sådan der. Fik jeg det vel byttet om på det. Nå, pyt. Og så skal vi lige huske, så skal vi jo have... en lille kant rundt her. Så klipper vi lige bare en lille kant af her. Og herfra der er det for det yderste af og lidt ind. Det er gerne kun lige et par millimeter, det drejer sig om. 1 millimeter. Sådan gør vi også på den anden side her. Hvordan er den rigtig gjort, ikke? Altså meget, meget hov. Ej, sådan kan man ikke. Jeg vender den om sådan her, så I bedre kan se. Så her så tager man bare lige kun et lille bitte hjørne. Og klipper op.
Vi skal lige have lidt mere af på den her, kan jeg se. Lidt mere ud af jer, ikke? Og nu gør det omvendt. Jeg gør det omvendt. Hold da op. Sådan der. Nu er den der. Og så passer den også her. Super. Og her. Sådan der. Så passer den også der. Den der skal være rigtig, eller så er der den her. Sådan der. Puh, ja. Hvor har det varmt. Her gider jeg ikke at proppe ekstra tape på alt muligt. Der limer jeg bare på. Tag den op her. Sådan der. Sørg for, at der er cirka en millimeter rundt. Sådan der. Den 14. der er der en, der holder en scrap-hygge i Næstved, som jeg er blevet inviteret med på. Og det har jeg sagt pænt ja tak til, selvom der er lidt lang vej med bus og tog. Men min mand, han kommer heldigvis og henter mig, så det er dejligt. Ja, det kunne I selvfølgelig ikke vide, at det var det, som jeg snakker om. Det kunne lige så godt have været noget conventions eller sådan noget. Hudlig hud noget. Man ved jo aldrig jo. Men det skal man bare noget scrap hygge. Og så havde jeg jo noget kursus herhjemme i mandags. Og der har jeg så lovet dem lige at lave nogle forskellige ord, de så skal lære at skrive. Altså med sammenhængende ordene. Det var med lettering og med bullet journal. Jeg havde kursus i, men det ved I jo. Det står pænt inde i gruppen. Så nu skal I lære lige at sætte det ordentligt sammen. Tak, tænker du måske holdt et nyt kursus, jeg ikke havde hørt om, og det ville være en skam. Har tid nu. Ja. Nej, jeg holder ikke kursus endnu. Jeg skal nok lave kursus igen på et andet tidspunkt. Det bliver ikke lige i starten af juni her, i hvert fald kan jeg fortælle. Jeg har lige lidt meget om ørerne her i juni. Sådan der. Men jeg tænker i hvert fald, at jeg skal lave et kursus med mixmedia. Fordi jeg ved, at mange af jer kan rigtig godt lide mixmedia. Sådan der, så fik vi også lavet lommerne. Bare så løjer her. Se, hvor fint den allerede er blevet. En fin lille bog. Og nu har vi jo lige med det her først herude, så jeg håber alligevel, at vi kan få den ind her. Med mindre vi lige har en anden lækker blonde. Lad os lige se her.
Den er for stor. Den her, den er jo nok lige for cremet. Hvad siger vi her? Nej. Der er for mange huller i. Hvad med den her? Det er for tydeligt at se igennem, så kan jeg lige godt lade være med at proppe den på. Ja. Nej. Hvad har vi her? Nej. Nej. Nå. Jeg vil lige prøve at proppe det her på igen. Skal vi sige skidpyt og bare proppe det på? Eller skal vi tage den her? Den er jo også sådan lidt... Vi tager det her. Jeg bestemmer. Vi tager det. jeg får slet ikke fuldt med her. Hvad siger I? Det lyder super godt. Det var godt. Ja, den er skøn. Er det den her, du tænker på, der er skøn? Og Hanne skriver, og det var et super kursus. God underviser. I tak. Men lidt strengt. Nå, vi måtte ikke snakke hele tiden. Nej, I skal da lære noget jo. Jeg er super streng. Det vil jeg gerne tage på min kappe. Fordi det lyder bare som om, så er jeg jo seriøs. Nå. Vi skal lige have det der dobbeltklæbende tape der igen. Der har vi her noget et andet sted. Gør noget, ja. Der var den. Og vi skal også lige have min skærer. Og nu er det jo ikke så mange centimeter, det drejer sig om. Lad os lige tage her. 3 centimeter, så hvis vi siger... Vi siger bare 3 centimeter. 3,5. Vi prøver lige her. Nu prøver vi lige den der dut på den her lige. Nu skal vi bruge den. Der er lige noget tid endnu. 3,5 centimeter. But. Der. Sådan der. Og dem skal vi have en til af, fordi vi skal også have på den anden side jo. Og 3,5. Hele albummet, siger Nette. Og det var godt. Jeg synes også, det begynder at se godt ud efterhånden. Hov, vi skal jo også lige have den her vej jo. 21. Siger vi 21 minus 2. Bare lige for god ordens skyld. Sådan der. Og 21 minus 2. Sådan der. Og vi kaster med den her. Sådan der. Væk med den igen. Så putter vi lige det her på her. Det er sådan noget, man lige skal have med i overvejelserne, når man sidder og laver sådan noget her. At hvad er det for noget, man gerne vil have som baggrund, og hvad for noget vil man ikke have som baggrund? Eller i midterhalvøjen her. Sådan der. Sådan den her bare. Skal vi have den nogenlunde lige her? Det tror jeg, den er der. Det var den i hvert fald ikke. Jeg håber, vi kan få den nogenlunde af. Der tror jeg, den er nogenlunde lige. Sådan der. Så starter vi lige her. Det blev lidt skævt. Pyt med det. Nu er den her ikke op, så vi prøver lige her.
Kom så, lille ven. Det er slet ikke nu. Nu skal jeg det bare drille, det er klart. Kom heroverfra. Yes, der var den. Sådan der. Jeg ved ikke, hvordan det er. Så putter vi lige det her på. Den anden vej. Og det her fik jeg jo af en af mine gamle engle. Det var en anden jytte, som kom herhjem med en masse lækkerier til mig. Og jeg er bare så glad for det. Vi vender den lige om her. Sådan der. Og putter vi lige det andet på her. Og ja, dem her kan man jo også godt vende, hvis, eller gemme, hvis der, man gerne vil lave et eller andet sjov af dem der. Men det ved jeg ikke. I må gerne. Men hun kom simpelthen herhjem med en masse lækkerier, som jeg kunne bruge. Og det var jo dejligt. Oh, ja. Der er måske en kant her, eller hvad? Jeg hader, når det er, man skal have det her. Altså, det tager lidt længst tid, synes jeg. Hvordan handler der? Okay, godt nok. Og så bliver den her ned til også. Og der var det jo godt nok lige et bredere, kan jeg se. Hvor bukningen her. Ja. Jeg synes, om det er rimelig meget i midten, det her. Så er det måske meget godt, at vi lige putter noget ekstra ovenpå. Kom så af. Når der ovenpå står op, så vil det bare ikke. Og det er typisk sådan noget her, ikke? Kan man sidde og bruge flere minutter på det her? Og så noget, jeg ikke har, så er det sådan en modhed. Sådan der. Tager vi den her med over. Sådan den her. Og prøv at lægge det der. Min hov. Der er lige noget grønt. Dudududud. Sådan der. Så. Det bliver sgu skævt. Jo. Nå. Det kan vi ikke rette på. Så ryger jeg lige med. Det er ikke så godt. Sådan der, så klipper vi lige den her af. Sådan der. Så. Går den godt nok op her. Og man kan mærke limen imellem. Ah, det er sgu ikke helt så godt det her. Nå. Nu må vi lige prøve at se om et par dage her. Men jeg tror lige, vi skal proppe noget lim ud i kanten her. Fordi ellers tror jeg bare, at den flapper sådan hele tiden. Og det er ikke så godt. Sådan der, så det er på den anden side. Vender lige om. Der røg ud her ved siden af. Sådan der. Det samme gør vi også ind med midtenkase her. Jeg tror, vi laver et lille klip her, som det svarer til lommen. Det tror jeg også, det vil gøre på den anden side her.
Jeg synes, at det passer til lommen. Sådan. Yes. Så kan vi også lægge den her. Og den her om plommen. Man kan også vælge at sy det på, hvis man har lyst til det. Det vil faktisk også være rigtig pænt. Hvis det var syet på. Og prøv lige stadig at lægge mærke til, at jeg har slet ikke brugt nogen stempel heller endnu. Sådan. Så har vi dem. Og hvis jeg er det sådan, at vi bukker dem, så bliver det rigtig godt, tror jeg. Delicious også her. Det bliver rigtig godt. Sådan der. Så får vi et fint album ud af det her. Alligevel. Og så hvis jeg lige skal vise siderne her. Jeg tager lige albumet og sætter op heroppe. Det kom ind imellem der. Og vi tager lige en tår af kaffen her. Hold op, jeg har snart været i gang 2 timer, kan jeg sige. Nå, vi tager her. Vores album er jo 21 højt. Vi skal så tage højde for, at vi skal jo helst ikke for meget uden om ud over kanten på noget tidspunkt. Så vi siger, at 21 høj, så tager vi 2 mm fra. Og hvorfor 2? Det er fordi, så går den lige under kanten. Sådan der. Og så har vi så 15,5 på den ene side og 15 på den anden side. Så vi siger 15 her. Og vi ser, om det passer. Og husk, vi skal kun skrue. Vi tager vores falserben der. Sådan der. Så kører vi op til 30. Og der skærer vi. Så vi har 2 gange 15. Og det lægger vi sammen sådan her. Lad os se, om det passer ind i her. Og det gør det så. Tada! Det gør vi så med alle siderne her. Kan vi lige have det, der passer til den der. Så vi har dem samlet. Det er fordi, jeg skulle have haft den her inde i midten, jo. Der blev vi så enige om, at vi skulle have den. Nå, jeg prøver lige det her til noget andet i stedet for. Vi prøver lige her så. -2. Og husk endelig, at det heroppe, det er toppen. Fordi det her, det er højden i albumet. Og nu kan jeg godt i den her side, så jeg tænker, at den skal selvfølgelig vende ud af. Så først 15 cm. Der falser vi. 30 cm. Der skærer vi. Sådan her. Og så folder vi. Sådan. Og det gør vi også med de næste. 21-2. Der skærer vi. 15 cm. Falser vi. 30 cm. Der skærer vi. Og I skal være søde og skrive det ned, når det er, at I ser det, hvis I ser det ikke engang til. Hvis I gerne vil lave samme størrelse som mig. Nu har vi 2 kopper. Skal vi se her, så tænker jeg, så må den her godt være fremme. Så vi siger 21-2. Og 15.
vi. Og 30 skærer vi. Og så folder vi. Og det putter vi ind i omslaget her. Fedt. Jeg håber da helt klart, at I hopper med alle sammen. Den er faktisk ikke så svær, når man først kommer i gang med det. Altså I kan se, jeg sidder jo ikke med nogle papir, hvor det er, jeg har min mål. Jeg tager bare efter øje. Og nu synes jeg bare, at de skulle være samme størrelse som den, jeg havde i forvejen. Så ja. Jeg håber da helt klart, at I alle sammen deltager. Og vi folder lige den her og putter ind i den anden her. Lægger vi dem sådan her, det er måske nok lidt nemmere. Så tager vi dem her, skal vi se. Skal vi have den her rundt på? Eller den her? Det må godt være den her, bare for at lave lidt anderledes i det. 21 minus 2. Og Helena, jeg synes da det er helt klart også, du skal gøre det igen. Jamen, jeg laver det her Emphara. Nej. Emphara, tror jeg nok, det hedder album. Det er det, som jeg også har i det meget rå look. Nu skal jeg lige finde den igen. Jeg måtte lige lægge den fremme før. Den ligger helt over. Øjeblik. Jeg har jo lavet den her FM Mirror, hvor det var, at vi havde alle de her små Emphara indeni. Sådan der, hvor det er, der er lommer, hvor man kan så putte tingene ned i. Men det her det er meget sådan råt look, så jeg tænkte også, at vi skulle prøve at lave et i et pænt look. Det synes jeg godt, vi kunne gøre den her gang. Og det er jo så det, jeg har prøvet her. Og for første gang, der har jeg købt et helt sæt fra Prima Marketing. Både i stor og lille størrelse. Så det er vildt spændende det her. Når vi tager de 15 her og falser. Og op til 30 og skærer. Og det er jo så det, der er konkurrencen. Man behøver ikke at lave det i samme størrelse som mit. Men man kan lave i den størrelse, man har, så længe at princippet er det samme med lommerne. Altså lommerne inde i albummet, ikke? Men har man lyst til at lave det i samme størrelse, så er I hjertelig velkommen. Og jeg håber selvfølgelig, at I alle sammen vil deltage. Konkurrencen her, den foregår på hele måneden. Det vil sige, at jeg trækker lod, eller jeg stopper konkurrencen den sidste hverdag i den her måned. Og det er den 30. kan jeg se her på kalenderen her. Den 30. juni. Så der er heldigvis noget tid at løbe på. Man behøver ikke at skal være færdig i løbet af i morgen eller sådan noget, eller i weekenden. Det er helt op til jer. Konkurrencen slutter bare der den 30. juni. Og så trækker jeg lod, forhåbentlig om mandagen, den 1. juli. Sådan der. Ja, du skal jo have gang i de der. Ja, selvfølgelig. Sådan, så har vi vores tre sider i her. Og det er begge to
Hvorfor synes jeg, at den ene er lidt højere end den anden her? Det var ikke så godt. Det er den her. Kan vi da lige se her. 21 minus 2. Der er ikke noget at komme efter, synes jeg ikke. Næh. Nå, det kan godt være, jeg måske bare har forlagt den forkert. Nu er den her, der er for langt, siger jeg. Ej, nu må den holde. Det er den også. Hvorfor? Åh, så har jeg taget den direkte på 21. Selvfølgelig. Sådan der. Sådan. Så har vi dem. Og det er vores signatur, som de kalder dem. Som vi skal have inde i her. Put. Sådan der. Og dem binder vi ind, når vi er færdige. Hvis vi lige tager første signatur her. Så tager vi et stykke vellum. Jeg vil gerne have dem i 5 cm i højde. Så for at få mest ud af sit vellum i A4 størrelse, så tager man den på højkant. Det er godt nok kommet et eller andet på her også. Det er nok en nighter igen. Så tager man den på højkant, fordi så får du 8 stykker. I stedet for hvis det er, at du lægger den anden vej, så får du kun 7. Det er lidt åndssvagt, men ja. Så vi tager det på den her måde her. Så vi siger 5. Og 5 centimeter. Den her serie, jeg bruger her, den hedder Pretty Pearl. Den har et nummer, der hedder 63 17 58. Jeg tror, det er det nummer. Jeg kan lige tage den op her, så jeg ikke bedre kan se her. Pretty Pearl. Jeg ved ikke, om I bedre kan se det her. Det kan jeg godt. Super. Og når man sidder hernede. Der. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det er også lige meget. Det er i hvert fald den der Pretty Powder. Og den har jeg også købt i de små. Den her. I den lille her også, der hedder 6x6 tommer. Jeg tænker, der kan vi nok godt lave nogle tags ud af. Nå, vi skal lige have den sidste her, der også skal hedde 5 cm. Det er lige min kat, der krasser klør. Sådan der. Og så skal vi have den den anden vej, fordi så skal vi jo så. Det var sødt. Det er ikke så svært, Hanne, når du først kommer i gang. Det er mere det der i starten. Det virker meget indviklet, men det er det slet ikke. Jeg tager min bog med her, så du kan se den. Hobbybåden har dem. Ja, men jeg har købt den på tilbud igennem Picturing the World. Fordi hun lukker jo ned fra sin. Ja, til en side der. Vi skal lige have en linje. Lige her, det er meget vigtigt, at vi ikke kommer helt ud til kanten med de her. Så vi siger, at den skal være. Den er så 15 cm. Så jeg tænker, at vi tager den. 14. Det passer meget godt. Fordi så kan vi også proppe noget i mit. Jeg har lavet, der har jeg fået lavet for tæt. Altså jeg er 14 eller hvad? Ja, 14. 14 cm her. Sådan der. Og her. 14 cm. Man kan sagtens sige 14,5, hvis man har lyst til det. Det bestemmer man helt selv.
sådan, da vi tager lige et par stykker mere her. Men man skal jo huske, man skal også have noget i lommerne, så man skal passe lidt på ja, med at lave dem for lange, fordi så buler det op, sådan, så det ikke kan lukke, og ja, men det bliver noget værre rod. Jeg har prøvet det. Sådan der, vi tager lige en mere, fordi så har vi til... Helt andet her. 14. Sådan der. Og 14 her. Sikke mange ting, jeg skal have med den 14. Det er da godt, du kommer og henter mig på stationen, Anne. Sådan der. Og den sidste her. Sådan der. Nå, lad os se. Dem her binder vi ikke sammen endnu. Vi venter pænt til senere. Jeg har bare lige taget de to af dem ud. Så vi lige har den her. Så hvis vi siger her, der har vi jo også front. Så har vi dem her. De skal lægges på sådan her. Men sådan, så du stadig har noget plads på hver sin side. Det samme gør du også med den næste. Og næste. Du kan vælge at have lige så mange på, du vil. Du skal bare være ops på, at du skal gerne kunne komme ned i dine lommer. Nogle laver dem også rigtig store. Sådan her, sådan nogle store lommer her. Og så måske en heroppe. Det kan man helt selv om. Det er helt om, hvad det er, man har lyst til. Jeg har valgt mig, eller bestemt mig for, at den her, der skal der være tre lommer på hver side, så det ser sådan her ud. Det vi gør, det er, at vi tager limen. Jeg kan selvfølgelig lige finde den først. Fjerner de alt det her. Nå, den havde sat helt over. Nu har jeg sat den op, det er klart. Nå, vi prøver. Hold der, hvor der ikke skal være lim på. Fordi så ved du, det er den, der skal vende opad. Vi tager stille og roligt ud i kanten. Sådan der. Sætter den næsten ned til kanten, men ikke helt. Bare der sådan er cirka et par millimeter ned til den yderste kant. Så trykker man lige godt. Og lige nu vil man kunne se, at der sidder noget lim på. Men når det er tørt, så ser man det næsten ikke. Og så kan I se, så er der en lille lomme her allerede. Vi tager den næste. Og putter vi den på. Kan vi lige se, hvor jeg vil have den næste. Den vil have der cirka, så jeg tænker her måske. Prøv en gang at se, om I kan få det sådan, så det flugter med hinanden, både her og herude siden. Så det ikke bliver sådan noget, og det er jeg jo god til jo. Sådan der. Så der er en lomme der. Så tager vi den sidste. Sådan der. Og så sætter vi den cirka med samme mellemrum her. Sådan. Bop, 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 bop. Plus minus det løse. Og hvorfor ikke helt op til kanten? Det er fordi, nu kan du have nogle ting op, der rager ud over. Det vil sige, at du skal ikke sidde og fiske efter tingene. Men de er oppe her, så det er bare lige til at tage ud. Og sådan her ser lommen så ud. Jeg ved ikke, om I kan se det ordentligt her. Eller lommerne. Så de er her. Der. Der. Og her. Pas på med at strække den for langt ud, ligesom jeg har gjort her. Sådan. Nu kan man se min tykke mave.
vi se her. Ja, det er godt, at jeres bil er stor, Hanne, så jeg kan have det hele med. Men jeg skal lige se, om jeg kan have min rollator med i bussen egentlig. Det ved man jo aldrig. Skal vi lige tage en ekstra side, bare lige for sjov skyld og narestreger her. Vi tager herinde i. Lægger dem lige op, sådan, så man gerne vil have dem liggende. Den sorte, den gider vi ikke. Jeg tænker, vi skal have dem her cirka. Sådan der. Og husk kun, det på tre af siderne, I skal putte lim på, og ikke alle fire. Ja, det kan I godt, men så skal I da i hvert fald lave noget andet ovenpå. Så kan det i hvert fald ikke blive en lomme. Sådan der. Næsten ned til kanten. Også kun næsten. Og så nogenlunde samme længde på kant. Den skal lidt højere op, kunne jeg se. Sådan der. Sådan, og der er en lomme der. Og så må det være nok for i dag. Jeg laver lige dem her hurtigt færdige. Og så fortsætter vi på onsdag. Og jeg begynder at lave nogle små kaffepause-film, som jeg begynder at kalde dem. Det er nogle korte film. Eller kortere, må jeg ellers sige. Nogle af dem varer også lidt længe. Og den første kaffepause-film, jeg tænker, jeg skal lave, det er Tina, der har spurgt mig, om jeg kunne lave nogle forskellige lugtninger til diverse ting og sager. Så jeg har lidt forskellige lugtningsmuligheder liggende herhjemme, som jeg tænker, jeg kan prøve at vise jer. Så det ikke bare er de samme slags lugtninger hele vejen igennem. Så det tænker jeg, at den næste kaffepause-film bliver. Nu kom den her meget højt op, kan I se. Men det gør ikke noget. Så kan der være lidt længere ting hernede i. Men husk, I kan også sagtens lave, hvor det er, der er lange lommer i. Det er helt op til jer selv. Det er, hvad man selv synes. Men jeg vil slutte af for i dag. Klokken er også lige pludselig blevet mange. Næsten 20 minutter over, end hvad jeg havde regnet med. Men ja. Jeg vil lige samle dem sammen her, så I kan lige se. But, but, but. Vi har et signatur herinde. Og bare se, så bliver den sat fast herinde. Sådan der. Og så syr vi dem til sidst fast herinde. Så de sidder sådan her. Jeg tager dem til op, så I kan kigge hurtigt. Jeg bladrer bare lige hurtigt igennem. Nu skal I huske på, at de er jo ikke så sat sammen nu. Man kan også lime indersiden her på hver eneste papir sammen, hvis man har lyst til det. Sådan der. Så. Og så heromme bag, så kommer snøren til at være heromme bagved. Og så tænker jeg, at vi skal lave en lille labels bag i. Hvor der vi skriver Amphero. Det samme gør vi også for regn. Men ikke noget med noget metal eller noget som helst. Det bliver bare sådan her. Så det var tusind tak. Det var alt for i aften. Og jeg håber at se jer igen næste gang. Det bliver så på onsdag kl. 20. Også på Facebook. Men jeg lægger filmen over på på YouTube. Så ja, kan I have det rigtig dejligt, og husk at passe på jer selv, og have en rigtig dejlig weekend. Vi ses derude. Hej hej!